Christoffer Brandt er en ung crooner i selskab med kvartetten Swing Brothers, hvor gennemsnitsalderen er plus 60. Store klassikere som The Girl from Ipanema, Blue Moon og The Lady is a Tramp flyder let og elegant ud over scenekanten. Aldersforskellen er en styrke, og respekten for de store klassikere er i højsædet. Så det er svært ikke at swinge med, når Christoffer Brandt and the Swing Brothers byder på et musikalsk strejftog fra en svunden jazztid. She don't go to crap games with Baron Sanders. Won't go to Harlem in urban and pearls. Won't dish that dirt like some other girls. That's why the lady is a tramp. Måden bandet opstod på, det foregik på Rungsted Havn, hvor jeg var nede med en kammerat og få en frokost en søndag formiddag. Hvor vi fik et par glas vin og en lille gang mulfrit, tror jeg. Det var meget hyggeligt. Og så lidt længere nede af promenaden, så var der noget musik, der spillede. Så siger jeg til ham, prøv, jeg vil egentlig gerne lige ned og spille og synge lidt med det der band der. Det griner vi i dag. Og så gik vi forbi, og så stod de herrer og spillede derinde, og så gik jeg ind og sang Fly Me to the Moon. Og så synes de, det lød meget godt, og så tænkte vi ikke mere over det, men så begyndte vi at tale sammen et stykke tid efter, jeg fik et kort, tror jeg, en af jer. Jeg kan ikke huske, hvem det var. Nej. Men så blev vi enige om, at vi skulle mødes og begynde at sidde og spille lidt, og det gjorde vi jo så. Ja, det kan jeg bekræfte. Jeg kan også sige yderligere, at vi rent faktisk var ved at pakke sammen, da Christoffer kom op og spurgte, om man måtte synge et nummer med os. Det gad vi faktisk ikke. Altså, ikke fordi vi ikke ville, men vi var sådan, nu er den dag ligesom gået. Men så gjorde vi det, og med det samme kunne vi høre, der er sgu da et potentiale her for at lave et eller andet sammen. Aldersforskel, samme musiksmag, og det svingede faktisk rigtig godt med det samme. Og så er det rigtigt, som Christoffer siger. Så brugte vi et halvt års tid på at finde den helt rigtige konstellation. Og den synes vi har nu. Men det er et tilfældigt møde i Rungsted Havn. Fuldstændig tilfældigt. Så var vi lidt imponeret over at høre, at han har været med i finalen i sin tid i Melodi Grand Prix. Jeg synes, det var da sjovt at komme til at spille sammen med ham. Nummer 5, ikke? Nummer 5? Ja. Men ja, okay. Men dog finalen i det danske. Ja, som nummer 5. Ja. Okay. Altså, vi er jo en trommeslager, vi er en bassist og en guitarist og en saxofonist og en sanger, kan man sige, vores saxofonist Ole. Hvad kan du sige om ham, altså udover at han spiller? Jamen, jeg spiller sammen med Ole i andre sammen. Han er en udmærket tenorsaxofonist, som er meget inspireret af Stan Getz. Det kan han godt lide at sige, men det er han rent faktisk også. Og det tror jeg også, publikum vil kunne høre, når vi nu spiller i eftermiddag. Det er hans store idol. Han spiller sådan en blød tenorsax, som ligger fint i baggrunden, når vi spiller vores ting sammen med Christoffer. Plus han jo også en udmærket soloinstrumentalist, hedder det vist. Det var flot ord også. Flot ord, ikke? Jo. Ja, jeg synes det. Ja, det var flot. Ja. Så det kan jeg sige om Ole. Ja, så har vi jo Bjørn, vores trommeslager, som jo han er lige fyldt 80 år. Og det kan man ikke rigtig mærke på ham. Han har jo sin tid spillet med Grete Sønk, tror jeg, han fortalte. Og så har han spillet med Otto Brandenburg, som jeg jo synes er helt fantastisk. Så han har jo også et par gode historier i ærmet, som ikke fortjener dagens lys, men er ret gode, når han har været ude og spille, og hvad han ellers har lavet. Men det er jo et par år siden, kan man vist godt sige, ikke? Ja. Men han er jo god at have med, og han bringer jo gennemsnitsalderen lidt op i bandet, ikke? Så nu er vi på 65. Vi er 65 år i gennemsnit. Ja, det kan jeg ikke regne ud. Det er nok deromkring. I det leje. Ja, det er jo rart for sådan en som mig, som er en gammel mand i en ung krop, og så kunne sige, at man er 65. Men han er jo hyggelig, Bjørn, og han er god. Han sidder og hygger sig bag kedlerne og brummer lidt en gang imellem. Og er meget teknisk korrekt, når det kommer til, når vi står i øvelokalet og øver, så er det meget vigtigt, at det præcis er der. Ja. Hvor vi andre måske engang med lidt mere sådan løsslupne i det, kan man sige, vi kører over med det der. Men der kan han godt lide, der skal det altså være, der er en lidt Rain Man på det område der. Det gør jo ikke noget. Nej, jeg vil så gerne tilføje omkring Bjørn. Han er jo også big band trommeslager. Og det er blandt andet det, der reflekteres i det, som Christoffer beskriver. Han går meget op i, at detaljerne stemmer. Og det er rent rytmisk, og det er fint nok jo. Hvor vi andre på mange måder er lidt mere improvisationsorienterede. Men det passer fint sammen, det mix der. Så vi har det helt super med Bjørn, en dejlig trommeslager, og med. Så er der jo Kjeld, og det passer med en bassist. En bassist skal jo altid som udgangspunkt se sur ud, og det gør han jo ikke altid, han tager meget koncentreret ud. Det er koncentration. Det er koncentrationens mester. Det er det sgu. Og så står han jo og brummer, og det er jo meget hyggeligt, at han gør det. Og der er han god til, altså. Nu er jeg ikke selv bassist. Nej, men han ligger der, hvor han skal, som man siger om bas.
Han ligger i baggrunden og fylder tingene ud. Om rent musikalsk ligger han i baggrunden, ikke? Jo. Han vil gerne misforstå mig. Nej. Og det lykkes hver gang. Somewhere over the rainbow, way up high, there's a land that I heard of once in a lullaby. Somewhere over the rainbow, skies are blue, birds fly over the rainbow, dreams really do come true. Hvis vi skal beskrive Jørgen, så vil jeg sige, at han er jo han er jo for det første guitaristen, det kommer ikke bag på nogen i bandet, og så han er meget grundig, han kan godt lide at spørge en ekstra gang, for at være helt stensikker på, om det nu er det, vi skal til at spille. Og så er Jørgen også sådan en, som når man beder ham måske om at huske et eller andet, når man skal til at spille, kan man godt finde på at sige, kan du ikke lige skrive det ned, så du husker det. Og så næste gang vi skal til at øve, så spørger han om præcis det samme. Så nu har været lidt efter ham og sige, nu skriver du fandme ned, hvad det er, der skal stå. Ikke? Men det er du også blevet bedre til, altså at skrive tingene ned, det vi så har øvet. For nogle gange, så kan det godt blive langt tid, hvis man ikke skriver det ned. Men det er fordi, du husker så godt, ved jeg, at du ikke behøver at skrive det ned. Ikke? Men og ellers er han jo god. Han er god til at jamme. Han kan godt lide at bryde ud i improvisation, når vi er ude at spille. Og så har han bare et fedt groove og god til den her bløde guitar og lidt funky spade. Det må vi godt sige. Og så er du meget flink også, og så kan du godt lide mørk øl. Jamen, jeg kan ikke rigtig genkende det første, det han sagde. Men bortset fra det, så mødte jeg jo Christoffer ved et tilfælde sammen med nogle af de andre bandmedlemmer her for 3 år siden. Og blev med det samme interesseret i den måde, han synger på. Jeg synes, han har et fedt swing i sin sang. Og så har han den samme musikpræference, som vi har. Vi er jo nogle ældre gutter i bandet, som I finder ud af, eller som I ved. Og på en eller anden måde, så passer det der aldersmix, som jo slet ikke er noget mix, fantastisk godt. Der synes jeg, Christoffer han er faldet super ind i vores miljø. Så vi hygger os sammen, både når vi øver og på jobs. Så det må jeg sige. Jeg er imponeret. What a difference a day made. 24 little hours brought the sun and the flowers where there used to be rain. My yesterday was blue, dear. Today I'm a part of you, dear. My lonely nights, they are through, dear. Since you said you were mine, and oh, what a difference a day makes. Jeg vil sige, aldersforskellen påvirker os i bandet på den måde, at det er jo forskellige generationer, der er jo forskellige måder at se alle ting på, og man kan sige, der er nogle ting, hvor jeg både kan lære en hel del, men også nogle gange lige må tage mig selv i nakken og sige, nu gør vi det bare sådan her, og så går jeg ikke i detaljen med det. Det kan simpelthen være med stor øver, hvor jeg måske nogle gange vil lidt hurtigt over nogle ting, hvor vi er gode til at stoppe op og lige være lidt mere eftertænksom omkring noget. Det kan man jo bruge til mange ting. Og så generelt set, så er jeg jo en lidt ældre op i hovedet, og på nogle områder overhovedet ikke. Så jeg synes, de ting, vi taler om, falder helt naturligt, alt lige fra musik, og de kunstnere, vi lytter på, Stan Getz, al musik, der lyder godt, og ikke er præfabrikeret på en eller anden facon, hvis man kan sige det sådan. Så har vi jo samme musiksmag, så vi kan jo altid tale om musik. Og så er vi jo livsnyder alle sammen, så vi kan jo hurtigt finde nogle fællesnævnere på den ene eller anden facon. Jamen, det er fuldstændig rigtigt. Jeg oplever ikke den aldersforskel, som jo er markant, som noget problem. Jeg oplever som ligeværdige personer, der har en fælles interesse at spille noget god swingmusik, og det er det, der bærer. Og vi har ikke nogen egentlig ledelse af vores lille band. Det er vel kollektivt ledet. Ja. Det er måske nok mest Christoffer, der kommer med forslagene til melodierne. Og det er også fair nok, fordi han er forsangeren. Men han rammer altid noget, som vi alle sammen synes, det er simpelthen lige det, vi skal spille. Så det er der ikke nogen problemer med bandet. Det synes jeg fungerer dejligt og afslappet. Jeg synes også rart at kunne komme med nogle ting, hvor der faktisk er nogen, der kender det musik, som jeg gerne vil spille. Kontra hvis man tager så mange andre jævnaldrende, den kender de jo så overhovedet ikke. Hvor man her, den har de kørt i flere tusind forskellige udgaver. Det var altid meget rart, at der er altid nogen, der ligger genkendende til ens fantastiske smag af musik, ikke?
Altså, vi vil gerne spille musik, som folk kan genkende, kan synge lidt med på, for den sags skyld. Men vi vil også kun spille musik, vi godt kan lide selv. Så vi går ikke på kompromis med vores egne præferencer. Vores egen kunst. Ja, kald det bare det. Det er det jo. Men det er vigtigt, tror jeg. Ja. Og vi mærker det også, må jeg heldigvis sige, når vi er ude at spille jobs. Folk kan godt lide det, fordi det er kendte swingnumre. Folk kender det, kan synge med på det og vil gerne danse til det. Og hvis det så samtidig er noget, vi godt kan lide at spille, så er alle vel egentlig glade, ikke? Så går det op en helt højere enhed, ikke? Fuldstændig. Alle sømænd er glade for piger, men min skat, du kan stole på mig. Det er fuldstændig sandt, når jeg siger, at mit hjerte kun banker for dig, og lidt for Susanne, Birgitte og Hanne, og Tove og Anne, og Lizzie og Kis, foruden Agnete, Elisa og Grete, og Anne-Marete, og Molly og Lis. Det, jeg tror, at altså, selve den musiks udtryk og det der følger med, det vil sige, for mig synes jeg, det er også en stilart, men jeg synes også, at det er god musik, og så synes jeg, det er forbundet med nogle originaler, altså på en fed måde, som jeg synes forsvinder. Altså, de kunne jo noget, i mine øjne, dem, der sang og optrådte med den her musik, som jo er nogen, jeg ved ikke, hvem man skulle nævne, som kan nogenlunde det samme overhovedet. Frank Sinatra, Dean Martin, altså Rat Pack i det hele taget. Alle de her store, fantastiske kunstnere, som bare var det. Altså, det var jo det store af det store. Og i dag, der er det jo nemt at se, hvad alle kan på 2 minutter. Det er bare at klikke sig ind, så kan du se, hvad folk har lavet. Jeg tror også, det her forventningens glæde har noget at skulle sige på det tidspunkt. Fordi man gik og glædede sig til, nu kommer de her store folk til byen. Og på den anden måde var man var bare starstruck på et helt andet niveau, og de blev gjort til meget større figurer. For i dag, så skal du bare stikke hovedet frem nok gange, så kan du ingenting, men så er du alligevel anerkendt for et eller andet ligegyldigt, ikke? Hvor jeg her synes, at de kunne jo noget, og så havde de fedt tøj på, og var ligeglade. De var nogle drengerøv alle sammen, synes jeg var fedt. De røg cigaretter og gik i pænt tøj, og var damernes ven. Det synes jeg var en fed ting. Og så kunne de synge, og så var de sådan lidt, de var seje, synes jeg. Og så musikken bare fed. Lang historie kort. Altså, der er en sanger, vi ikke har nævnt i vores snak her, som jeg egentlig synes burde nævnes. Det er Tony Bennett. Ja, han er jo stadig tilbage. Nulevende ældre herre, mildest talt, han er også blevet 85. Han er jo indbegrebet af en crooner i den generation, jeg tilhører. Jeg er dog ikke 85, må jeg sige. Men han repræsenterer lige præcis indbegrebet af den musik, jeg og han er jo den sidste af de rigtige. Ja, det må man sige. Han har jo så også formået at kunne følge med og forny sig. Ja. Nu er han jo sammen med Lady Gaga, spiller han jo en del, ikke? Og skal spille på plænen til sommer. Tivoli med Lady Gaga. Den er værd at gå ind og se. Det er værd, at skulle hyre os som opvarmning. ja. I have got you deep in the heart of me, so deep in my heart that you're nearly a part of me, 'cause I've got you under my skin. I tried so not to give in. I said to myself, this affair never gonna go so well. But why should I try to resist when, baby, I know so well that I've got you under my skin. Teksterne er som udgangspunkt om kærlighed, om at have det rart. Så det er jo også om at give sig selv lov til at lytte til musikken og synes, det her det lyder dejligt. Og så hvis det alle sammen er krydret med et lidt lækkert saxofon indover, så kan man jo lære at slappe af på en helt ny måde. Det er ikke så... Det er alvorligt på en sjov måde, vil jeg sige. Jamen, jeg synes, man kan få det ud af det, hvis man gider at høre på det, at man giver sjælen en chance. At det skal ikke være så overfladisk. Der er lidt fordybning i det, når det kommer til stykket. Selvom det, vi spiller også i dag,
er svingpræget og lidt optempo musik, så er sjælen der, synes vi selv. Nå, men det er jo tunge tekster, hvis man læser dem ja, op. Teksterne, altså, hvis man læser teksterne op, så er det jo altså, ren kærlighed det hele. Korrekt, men med sjæl. Ja, med sjæl. Med sjæl og hjerte, ikke? Og et glimt i øjet. Også det. Ja. Det giver mig at være en del af det her. Det vil sige, at jeg slipper for at komme i fitness, fordi jeg skal op og øve, og det synes jeg er meget rart, som en ting. Og så giver det bare sådan et andet syn til hverdagen, når man der taler man af alle mulige andre ting, men det er som at komme lidt ind i, nu skal du misforstå, at komme ind i en tidslomme, hvor man det skal dejligt at vide, man er en tidslomme. Er det ikke det? Jo. Hvor man står og så spiller med det her musik, og så kan man fordybe sig fuldstændig i det. Og så kan man jo godt, jeg er sådan en, der elsker at stå og dagdrømme, så jeg kan jo sagtens stå og dagdrømme mig et eller andet sted hen, en eller anden klub i New York, og fuldstændig tilrøget med smøger, og folk sidder og får en lille cognac eller en whisky, og så sidder man og spiller det her musik. Så det giver mig bare sådan en, det er rent feel good vibes, jeg får, når jeg spiller det her musik. Og det giver jo overskud og livskvalitet. Så det vil jeg da helt klart sige, det er livskvalitet. Jamen altså, når man er den ende af skalaen, tidsskalaen, hvor vi er, altså os 4 mand i kvartetten der, så er det direkte livsforlængende at have noget, som grundlæggende egentlig har været en hobby i tidens løb. Og have det som noget, man kan udøve sådan en gang imellem, og komme ud og sprede lidt glæde og lidt sjælemusik. Someday, when I'm awfully low, when the world is cold, I will feel a glow just thinking of you and the way you look tonight. Yes, you're lovely, with your eyes so warm, and your cheeks so soft. There is nothing for me but to love you, and the way you look tonight. With each word, your tenderness grows, tearing my fears apart. Man, that laugh wrinkles your nose, touches my foolish heart. I det repertoire, vi spiller her, der er der selvfølgelig nogle sange, som betyder lidt mere end andre. Jeg vil sige, rent individuelt, der er jo selvfølgelig, det betyder måske noget forskelligt for hver især, men jeg har der nogen, som betyder lidt, og det er jo sådan et meget klassisk nummer, som alle kender, som jeg sikkert også sang i folkeskolen 1000 gange, nummer hedder Blue Moon. Men det har jeg, det sang jeg jo aldrig med min farfar, og han havde en god ven, som hed Mogens Frank, så jeg synes altid, at den sang er til Mogens, når jeg hører den her. Men han stod altid, og han kunne også godt lide en lille inden for Vesten, og det kunne alle i min familie, det kan de stadigvæk. Vi elsker, når der er gang i gaden, og så skal der altid synges højt omkring bordene. Og den der sang blev altid sunget af Mogens, og en stor mand, der kom op, og så skulle han altid stå og synge Blue Moon. Og det var fedt, når han gjorde det. Så den tænker jeg altid på Mogens og min far, for jeg har aldrig noget med, når jeg synger Blue Moon. Så det synes jeg helt klart, der er selvfølgelig nogle forskelle. Og så tænker jeg på Brudens Far med Steve Martin, når jeg synger, The Way You Look Tonight. Ja. Vi har jo alle vores præferencer. Vi har garanteret hver i bandet vores favoritnummer. Men heldigvis er det repræsenteret i dag, så der er lidt også for os. Der er ikke noget af det, vi spiller i dag, som jeg ikke personligt synes er dejligt at spille. Men jeg har da et par præferencer. Hvad er det for nogle? Jeg kan godt lide Nattens sidste cigaret. Jeg ved, hvem var det, der sang den? Birgitte Prise. Den synes jeg er en helt vidunderlig. Det er en gammel dansk revymelodi, vil jeg nærmest tro, det var, ikke? Jo. Den kan nærmest ikke være ældre. Men det er en dybt velkomponeret, dejlig melodisk sag, som kan synges med sjæl, og det synes jeg, Christoffer gør. Og vi elsker at spille den, så det er min favorit. Ja, så har vi også, hvad har vi mere? Men så har vi jo Preben Kaas. Ja, Preben Kaas. Som jo faktisk var en kunstner, der hed Hurricane Smith, som sang en sang, som hed Oh Babe, What Would You Say, som Preben Kaas så tog og lavede til Oh Babe, kom med et bud. Og den synes vi, den bliver vi sådan altid i super godt humør at spille. Altså også fordi han var jo også om nogen, han hænger faktisk også over scenen, Preben Kaas. Men han var også en levemand, uden at kunne kende ham. Men at være ved af, gætter jeg bare.
Han virkede som flink fyr, ham ville jeg godt have kendt. Ja, pussyfætter. Har jeg mon chancer for at få en lille dans, før du skal gå din vej? Hej, hej. Bliver du mopset, hvis jeg spørger dig lige ud? Ellers skinner solen pludselig gennem regn og storm og slud. Oh babe, kom med et bud. For du står jo der og er så skøn, og jeg står her og beder en bøn til dig. Hej, hej. Hvis jeg kunne, så gav jeg dig et stjerneskud. Jeg skulle varme dig om natten, plukke blomster til min brud. Oh babe, kom med et bud. For nu er det nu. Jeg ved, baby, hvis du sagde ja lige nu, kunne det ende med, at du kunne blive min fru. Jeg bliver lykkelig, hvis du siger det lige nu. Slå ørerne ud, kom med et bud. Altså, en typisk dag i øvelokalet. Det er en torsdag aften. Det er torsdag aften, Ja. hvor vi som udgangspunkt prøver at bevare vores repertoire på en eller anden måde, og så selvfølgelig udvide det, men også bare spille tingene igennem, så det ikke bliver glemt overhovedet, og så forbedre tingene, der er måske en solo, der lige kan snases og øves lidt mere på der. Og så plejer vi som regel op til, når vi skal øve, så har vi lige et par enkelte numre med i ny og næ, som vi lige prøver af. Og så fungerer det, eller også fungerer det ikke, og der er vi sådan rimelig kontant, ikke? Jeg vil sige, at vi går ind for kvalitet frem for kvantitet. Vi gider ikke bare lægge numre til repertoiret for at kunne fylde 5 timer på en krog. Det er ikke det, det handler om. Vi vil hellere spille 2,5 timer, der virkelig kører, og hvor tingene er velgennemspillet. Så det satser vi faktisk meget på. Så derfor er det rigtigt, hvad du siger. Vi smider hellere et nummer ud, eller undlader at tage et nummer op, hvis ikke den sidder der. Det er noget, vi kan arbejde videre på, ikke? Ja. Ordentligt. Ja, det er vigtigt for os. Så bliver der taget med store bogstaver, hvis vi ikke er helt enige. Ja, det er ikke så slemt, synes jeg. Nej, men det gør der. Ja. Blue moon, you knew just what I was there for. You heard me saying a prayer for someone I really could care for. Oh, and then suddenly appeared before me. Oh, the only one my arms could ever hold. I heard somebody whisper, adore me. And when I looked, the moon had turned to gold. Blue moon, now I'm no longer alone, without a dream in my heart, without a love of my own. Hvad sker der i fremtiden med bandet her? Jeg tænker, at vi bliver bedre og bedre. Man kan kun blive bedre. Ja. Og så kan man sige, så får vi jo nok på et eller andet tidspunkt lavet en havnetur. Ja, vi spiller jo meget på havne, mærkeligt nok. Vi har spillet på mange forskellige havne i Københavnsområdet, hvor vi passer fint ind i de der cafémiljøer, som er. Og, det er jo klassiske beværtninger, ikke? Altså, det passer jo til, hvor man, altså, hvis reglerne tillod det, så må der godt blive røget, ikke? Altså, så det synes jeg passer rigtig fint ind. Det gør det. Og så får man en lille en og hygger sig, og så er det bare god musik at sidde og lytte på. Ja. Men helt grundlæggende så er det et kick for os at komme ud og spille. Vi kan simpelthen godt lide at komme ud og spille for nogle andre mennesker, og vi er glade for at se og fornemme den reaktion, der også er, når vi spiller. Det er sgu næsten lønnen i sig selv. Ikke? Det er lønnen i sig selv for mig. Ubetinget. Så vi glæder os over hver eneste gang, vi er ude at spille. Og vi glæder os over at være her i DK4 i dag. Det er da hyggeligt og spændende. Det er kanon. Ja, simpelthen. Det bliver ikke meget bedre. Og nattens sidste cigaret, før vi skilles, du og jeg. Røgen fra min cigaret skal sødt forelske, friste og følge dig. Hvert ord jeg har visket, og hvert smil du fik, får du med som minde om den nat, der gik. For du var
mig hjælpeløst fortabt. Du kunne ikke sige nej. Røgen fra min cigaret, ja, den har jeg lagt